det bare mig, eller har jeg set jer før? Jeg tror, jeg har set jer før. I er Vanillas. Hej alle sammen, og det der skal jeg lave min bøjle-video. Det er virkelig en video, der har været rigtig, rigtig efterspurgt. Og jeg ved godt, jeg er et lille irriterende dyr, når jeg ikke får lavet mine videoer, når de lige bliver efterspurgt første gang. Jeg ved det godt. Sorry. Jeg ved godt, den her video den er sådan noget 4 måneder. Det må være 5. Nej. Siden 21. januar, der har jeg været bøjlefri, og I ville gerne have lavet, have jeg lavet min bøjlevideo lige efter jeg blev bøjlefri. Men så kom der alle mulige crap ting i vejen, kom bare lige og jeg sidder et andet sted, hvilket I nok godt kan se. Og jeg har lige noget te med, for jeg tænker, det skal være sådan en rigtig hyggevideo. Men det skal stadig ikke være sådan en, I ved, man bare sidder og snakker. Man har et emne at snakke om den her gang, og det her emne, det skal jeg kører lige ud af landevejen. Ingen mærkelige veje ud af, fordi så begynder jeg bare så at snakke om alt muligt andet end engelsk, og det gør jeg for mig lige nu. Okay, vi går i gang. Jeg fik bold på den... sidste omgang bøjle noget, det fik jeg på i starten af september 2013. Og jeg fik min bøjle af den 21. januar 2015. Så, jeg har haft den på i næsten 2 år, men ikke helt 2 år. Jeg kan ikke helt sige, hvor mange gange jeg har haft den på. Det kan jeg måske lige have regnet mig frem til, så står det et eller andet sted her på skærmen, mens jeg sidder og redigerer mit fancy crap. Ja, nej. Altså hele min oplevelse med bøjle, den har været rigtig, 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 rigtig god. Måske er det bare fordi, at jeg havde en rigtig, rigtig god tandlæge. Hun var bare virkelig god til at berolige mig og sådan noget. Det skal lige siges, at jeg slet ikke fanget mig med bøjle nu. Eller bøjle og bøjle. Hvis ikke I vidste sådan, før jeg fik bøjle på, der var jeg meget sådan, jeg var sådan bange for tandlæger decideret. Jeg gad ikke til tandlæge, hver gang der kom sådan en, I ved, der kom sådan en postting. Sådan en postkort, og så nu skal du til undersøgt, nu skal du til lak, nu skal du til... Alle de der ting. Så det var rigtig, rigtig træls af det, at jeg havde det sådan. Jeg blev også fortalt, at når jeg først fik bøjle på, så ville min tandlægeskræk være væk for længst. Fordi at når man bliver bare vandet til at gå til tandlæge, og hvis man har rigtig, rigtig god oplevelse hver eneste gang derinde, så bliver man heller ikke bange for det. Og jeg har været igennem rigtig mange operationer i mit liv, og jeg ved, at jeg har været igennem sådan plastikoperationer, og lige lidt kæbeoperationer, lige nogle øjenoperationer osv. Nej, ikke sådan noget. Jeg har været igennem en masse problemer med mine ører. Ja, mine fødder, jeg har sammen også skåret mig i mine fingre, så ja. Jeg har været igennem rigtig mange grimme ting med hensyn til læger og tandlæger og så videre, hvor jeg så ikke har haft nogen god oplevelse med det. Og det hele, det har bare kulmineret, at jeg kan ikke lide at gå til tandlæge. Eller kunne jeg ikke, nu kan jeg sagtens, gå til tandlæge nu. Det er intet problem, det behøves ikke at være et problem, altså. Det er... problem of the checklist her. Ja, nej. Og jeg får rigtig, rigtig mange beskeder om folk, der er virkelig, virkelig bange for at få bøje på, og gør det ondt, og er det fantastisk, eller er det mega træls, eller hvad må man ikke spise, og så videre. Og jeg tænker bare, I skal virkelig, I skal bare tænke på det positive ved den her oplevelse, fordi der kommer altid noget positivt ud af tingene. Det tænker jeg ikke altid selv, men det ved jeg, det skal man tænke. Og det er man bare nødt til nogle gange. Man er nødt til bare at tænke på det positive, fordi hvis ikke man gør det, så får man altså kun negativt ud af det. Og det har man jo selvfølgelig ikke lyst til. Så ja, svært at forklare. Men hvis du nu tænker, hvis du lige tager et scenarie her. Du tænker, eller du har lige fået at vide, at du skal have bøje på. Det første du tænker, da du får det at vide, det er, at åh nej, nu gør det ondt. Og åh nej, nu bliver jeg grim. Og åh nej, hvad tænker folk om mig? Og man går bare sådan helt i panik og sådan noget. Hvis vi nu sagde, at nu skulle du kun tænke positivt i stedet for, så tænkte du, nej, nu får jeg egentlig muligheden for at få rigtig de flotte tænder, og nu bliver de så lige så pæne, og nu bliver mine tænder lige så pæne, som dem jeg syntes havde flotte tænder før. Prøv at tænke positivt på det hele i stedet for, fordi hvis du bare tænker negativt, og du tænker med det samme, åh nej, det gør ondt, og åh nej, og åh nej, og åh nej, og alt muligt irriterende negativt, og du kun har en negativ energi mod det her, mod den her journey, du faktisk skal på. Fordi at få bøjle på, det er en journey. Jeg var pænere, da jeg havde bøjle på, end da jeg var før.
Og jeg havde rigtig svært ved at vende mig til at kigge på mig selv, og så ikke have noget på mine tænder overhovedet. Jeg så fuldstændig anderledes ud. Jeg ved ikke, hvad jeg lignede. Jeg synes, jeg lignede en eller anden forvokset mus. Altså, jeg ved ikke, hvad jeg lignede. Jeg synes bare ikke, jeg var særlig pæn uden bøjlen. Men nu har jeg sådan vendet mig til det, nu kan jeg meget bedre lide det end det andet. Og ja. Hvis man tænker tilbage på mit fødselsdagshår, hvor jeg lige har fået mit bøjle af, der kan man også godt se, jeg er sådan helt, ej, kan I lide det? Og sådan, nej. Det samme vil du nok være, når du sådan skal have din bøjle på, fordi at man har altid de der fordomme, okay, ind i sit hoved. Og man alle tror det værste om en, og det har det rigtig meget med selv også. Ikke når jeg kommer nærmere ind på det endnu. Men man har en tendens til altid at tænke det værste om andre folk, og man har en tendens til at tænke, at andre folk, de tror dårligt om en, og de vil bare sige, ej, nu bliver du grim, og ej, nu ser hun da godt nok bare kikset ud, det er hende derovre, og nu er hun da også bare rigtig, rigtig grim, fordi nu er hun så bøjle på. Men jeg vil sige, at bøjle sådan, altså bøjle, det der selve fænomenet at få bøjle på, det har udviklet sig i den grad. Der var man et brace face, og man var ikke specielt, men der var man, hvis man blev mærket som et brace face, så blev man mærket automatisk, ej hvor hun grim, og nu er du grim, og nu er du kikset, og nu har vedkommende fået bøjle på, og nu er det bare grimt. Uden man faktisk reelt kiggede på personen og sagde, ej, det er faktisk ikke så grimt til dig. Der vil jeg sige, der har det hele udviklet sig rigtig meget. Altså det har udviklet sig i den grad, at nu når du har fået bøjle på, så har folk sådan helt, ej, har du fået bøjle på? Og så kigger folk tit på dig. Ej, er det flot til dig, eller er det grimt? Nej. Ja, er det flot til dig, eller er det ikke sådan vildt flot til dig, eller er det bare virkelig, virkelig grimt? Og der er aldrig nogensinde nogen, der vil finde på at sige til dig, ej, du er virkelig grimt med den bøjle der. Det er jo der aldrig nogensinde, der kunne finde på at sige nu. Altså, sådan er verden bare gået hen og blevet, at man kan ikke finde på at sige til en, der har fået bøjle på, nej, hvor er du grim, og nej, hvor er det rigtig, rigtig, rigtig grimt til dig. Og nu er det mere sådan, ej, hvor er det flot til dig. Ej, held og lykke og sådan noget. Sådan, man bliver ligesom hjulpet lidt på vej, så det hele ikke er sådan noget irriterende, noget man skal igennem. Det kan jeg huske, det hjalp mig i hvert fald rigtig, rigtig meget, at folk var sådan meget, meget sådan, ej, det er virkelig flot til dig, Pernille. Og at de kunne virkelig se mine tænder, de sådan blive med tiden og sådan noget. Og jeg var sådan, ej, tusind tak, fordi det gjorde bare alting helt nemmere, fordi man synes bare hele tiden, alting er noget lort, man har bøjle på. Det gjorde jeg så ikke, men det har man en meget, meget stor tendens til at gøre, og det er der virkelig ikke nogen grund til, fordi at bøjle er slet ikke så slemt, vel, folkens. Okay, ikke mere rambling om bare selve bøjlefænomenet, nu synes jeg, vi skal kigge på mine før- og efterbilleder. Det billede, I ser sådan nu her, det er før jeg fik bøjle på. Altså jeg har været igennem aktivatorbøjle, togskinner, og så er jeg i gang med min ganebøjle nu. Og den aktivator, det er den jeg lige har fået på det her billede, som I lige sådan kan se her. Hvis man går tilbage til min allerførste video, der har jeg ikke fået bøjle på endnu. Jeg ser simpelthen så mærkelig ud, synes jeg selv nu. Jeg lyder som en hamster, og jeg ligner som en hamster. Altså, prøv at gå tilbage og kigge på de videoer, for der har været nogen, der har gjort det i kommentaret. Nej, hvor er du nuttet og sådan noget. Ej. Okay, folk, tusind tak, men nej, det synes jeg så ikke, jeg var. Der havde jeg lige fået min aktivatorbøjle på, og der havde jeg virkelig kanintænder. Det kan man godt label mig med, eller det kan man godt mærke mig med, jeg havde kanintænder. Fordi det havde jeg virkelig, jeg havde sådan nogle. Og grunden til, at jeg fik bøjle på, det var fordi, at jeg havde et overbid. Og hvis det overbid ikke blev stoppet sådan nu, så kunne det gå hen og blive meget værre senere hen i livet. Og det fik jeg så stoppet, og jeg er rigtig, rigtig glad for resultatet nu, det må jeg gerne sige. Altså min tandlæge har gjort det fantastisk. Men så kom vi til det her, der kaldes for togskinner. Kan I så se på det her billede? Smukt. Og det vil jeg gerne indrømme, at det føles som om, du har et andet sæt tænder på i din mund. Det snakkede lidt om i en voldvideo, at man har et andet sæt tænder på i munden, hvis man tænker, at det har en fortand, altså får du en fortand lige udenpå. Det er cirka sådan, det føles, du har to tandsæt. Det kan helt nærmest ikke være i munden.
Og bliver sådan helt, nej, det skal bare blive noget tisdele, og nej, og det skal man virkelig ikke tænke, som jeg lige har wrinklet en helvedes masse om. Fordi, der er så, altså jeg vil sige, det mest negative ved bøjle, det er, at du ikke rigtig kan spise det, du sikkert gerne vil. Uden at få problemer med det, især nudler, kan jeg huske, var virkelig svært at spise. Men så kom vi så til, at jeg fik min bøjle af. Ja, og nu bruger jeg altså min ganebøjle, og det brugte jeg den første måneds tid, og hele tiden, og så igen, undtagen når jeg spiste, og jeg bestod sender. Nu er den så gået hen til bare at blive natbøjle, fordi at jeg har ikke brug for andet. Og jeg skal først ind til maj til bøjletandlægningerne, jeg er virkelig glad. Jeg synes, det er nemlig sidst i februar eller sådan noget, ja. Så jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg først skal derind på det tidspunkt, ikke fordi jeg hader det, men fordi nu er det bare rart lige sådan komme væk fra det hele. Nu har man været derinde i cirka næsten de sidste 2 år. Det kan godt være lidt hårdt nogle gange, vil jeg sige, at komme derind. Ja. Jeg vil bare sige til jer derude, der skal have bøjle på. I skal ikke være bange for at få bøjle på. Det gør nemlig ikke ondt. Og det værste, der nogensinde kan ske, det er, at du simpelthen ikke kan spise det, du egentlig gerne vil. Og du kan risikere at få elastikker, det kan godt stramme lidt, men det gør ikke decideret ondt, ondt. Og hvis det gør ondt, så får man bare en pille for det, fordi det er sådan bare, pillen er ligesom bare verdens løsning. Jeg fik i hvert fald hovedpinspillerne, det var, at jeg havde ondt i mine tænder, og det tog bare ligesom lidt af smerten, ikke? Ikke faktisk at skræmme jer, men det kan altså godt gøre en smule ondt. Det kan godt gøre en lille smule ondt, når det er, at man har fået den lige, når man lige har fået den strammet, fordi så det er ikke fedt. Just telling you. Nå, jeg håber, I kunne lide videoen, og jeg håber, at I ikke er så skræmt for at få bøjle på. Det at få bøjle på som noget positivt, og noget, der kan hjælpe dig fremover i livet, fordi altså, jeg har hørt mange eksempler på, at man skal have et flot smil, og at man skal have fine tænder, og alt sådan noget. Hvis du skal have et godt job, for eksempel, der er nogle gange, der kan de nogle gange godt kigge på dit sådan, smil, dine tænder. Og hvis du for eksempel skal ud og score en eller anden, så er det også vigtigt at have et dejligt smil. Så man skal bruge smilet til mange ting her i livet, og ja. Jeg håber, at noget af det, jeg sagde, giver nogen som helst mening, og jeg håber, at I kunne lide videoen. Hvis I kunne, så meget gerne give den et like, og jeg håber, at I godt kunne lide videoen, og ses igen i min næste video. Hej hej! Kender det der, at det er den tid på måneden, og så går ens mave bare sindssygt ondt. Så skal man filme videoer, det har man også rigtig meget lyst til. Yes! Love periods. Embrace the periods. For eksempel ikke må spise, det er altså sådan noget gummi-agtigt noget, I ved, sådan noget hårdt, klistret teenage dirt mind, gå lige væk. Tak. Åh, mit øjeklør. Jeg har lidt mere blive distraheret lige nu, kan jeg godt fornemme. Jeg er også på randen af en forårsforkølelse, I kan godt høre det. Snif, snif, snif. Når man lige har fået. På goddag.